Hej, så er vi tilbage. Ja. Og vi skal spille med Sudden Destroy igen. Fordi vi er rimelig prof. Du er prof. Ja, okay. Jeg er prof, han ikke. Åh, jeg kan lige rundt med musen. Grind. Og husk at move den. Ja, de lammer lort til mig. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men de lammer af B til. Okay, enden er kampen færdig, eller? Ja. Så der. Nå. Skal jeg så få nakket af nogen? Vent, hvor lys den. Okay, og det her våben, det er så Scorpion, og den har jeg til at passe på, Rasmus. Det er M27'en, bruger nu. Jeg prøver lige at få andre lysstyrken. De kan ikke se mig. Jo, de kan. Jeg skal bare lige få andre lysstyrken. Lysstyrken. Nej, det gør du op på de to taster der laver lys. Mindre. Vand jer ned. Det er god nok. Bare lige noget vidt i vejen. Det er vinduet. Det vinduet, der skyder tjerne. Alt det, der ikke er lyst, alt det, der ikke bliver lysnet på, det kan man rimelig godt se. Jeg sidder lige her. Sådan der. Ja, de er valgt. Så har jeg lige nakket en. Har jeg lidt af mig, ja. Ja. Optag dig selv med din computer, så kan jeg se, at jeg spiller det over også. Jeg bruger lige nu. Okay. Prøv lige at sige noget, André. Hej. Er der en normal stemme? Hvad sådan, hej? Hvad sådan? Hej, prøv lige at gøre det igen. Hej. Den kommer ikke særlig højt op. Hvad så er det? Er der kommet lidt? Ej, hold da kæft. Jeg fik den op på fuld. Og hvad, ja. Vi valgte igen? To af det. Fuck, det var godt, mand. Okay, jeg tror, vi skal stoppe optagelsen efter 4 minutter eller sådan noget. Ja. Og det var også mig, der spillede den her gang, men vi ses. Hallo, på det vand. Du skal se mig. Jeg må se dig. Like videoen, min familie er fattig igen. Adios. I skal ikke se på grimheden. Så. André, stop for at halve dit bolddyr, mand. Du skal ligesom stoppe den. Se, nu er den gået 1 sekund over på grund af dig.